Du har et æren i øret, din lille mongol. Allerede oplevet nu, og det vil der jo komme lidt af i løbet af interviewet her, at du simpelthen får... Felix, din mongolunge! Han har en kat i lommen. Penis! Du har et æren i numsen. Jamen. Penis. Fisse. Ja, for eksempel. Så det er et partner, kan jeg oplyse om. Men ja. Ej, hvor er det nogle rørende ting, I skriver derude? Op i røven! Ej, det mente jeg ikke.